Hallo! Hej bloggen. Vi er tilbage. Denne her gang sender vi fra Sølten, stadig i Østrig. Så ja, slapning, det blev det ikke lige til i år. Nu prøver vi Sølten. Hej hej. Jeg ved ikke, om den skal ind under det pink her. Det kan lige her gennemskue. Godmorgen. Det er dag 2. Dos. Vi har været inde og spise frokost, og nu er vi på en gletsjer. En stor gletsjer. Prøv at se udsigt. Hvor mange meter højde? Vi er 29 et eller andet. 2900 meters højde. Ja. Roughly. Ja, det højeste, man kan komme op her, tror jeg. Og så, ja, I får lige udsigten. Planen er nu, at vi skal køre ned herfra, fordi at den længste piste her i Sølten, den er heroppe fra og i bunden. Så det tror jeg, vi skal nu. Ja. Yes. Vloggen. Hvad laver vi i dag? Vi er på fjerde dagen, hvor vi nu er på Obergurgl, som er et bjerg ved siden af omkring en halv times kørsel fra, hvor vi normalt bor. Og det er sindssygt lækkert. Det er kaffe, når man er nede. Meget pæn udsigt igen i dag. Og tomme pister, det kan vi fandme lide. Jo. Det er godt. Det tror jeg var updaten for i dag. Sådan er det. I dag er TikTok-dag, så vi skal lige have filmet. Jeg har shots med til at filme TikToks. Så ja. Dag 6 starter på toppen af et James Bond-bjerg. 007 Elements. Ja, bjerget. Fordi Sølten er et af de steder, hvor Spectre de blev filmet. Det lever de meget højt på. Meget højt. Men nu kan jeg lige få lov at se udsigten heroppe. Wow. Very pretty. Virkelig godt vejr i dag. Vi er på dag 7. Der er faldet ny sne. Yep. Det er det her. Det her, det er altså pisten. Det er ikke off-pisten. Jeg kan lige prøve at køre lidt fremad, så I kan se, hvor vildt det er. Ja. Det er en pist. Så vi hygger i dag. Ja, sådan der. Nu må vi se, folk er lidt presset. Ja, Men, det kan godt være, at vi tager tidligt ned. who knows? Ja. Det bliver... Vi får lige skiferens sidste offentlige kartoffel. Nationalretten hernede, mand.